Nat, vi har en kæmpe nyhed, og vil du fortælle, hvad det er? Ja. Hvad? Fik du en chok, eller hvad? Ja, jeg var ikke klar på det. Nå, hvad er nyheden, Nat? Fordi altså, vi har holdt den her ting hemmelig længe. Det er rigtigt, faktisk rigtig længe. Hvordan siger man det, David? Jeg er jo ikke vant til det. Jeg ved ikke lige, hvordan man siger det, men man kan jo bare måske knipse med fingrene, og så popper det måske op på skærmen. Det kan du prøve. Sådan. Der er sket noget der, Nat. Hvad er det i alverden af det, der er på skærmen der? Kan du lige sige, hvad det er? Ja, merch. Ja, det er simpelthen merch, og der er 2 kollektioner, som er kommet ud. Nat, det er både en Nat og David-kollektion, og så er det altså en Nat og David Olaf-kollektion. Yeah. Og det er mega fedt. Altså, vi har virkelig arbejdet længe på det. Ja, det er super cool. Så ja, men Nat, det er jo ikke ude endnu. Det er først ude i morgen. Så ja, det launcher altså i morgen. Så når I ser den her video, sid klar midnat. Det er faktisk når Black Friday går i gang egentlig, at det launcher. Så ja, sid klar midnat. Der udkommer vores merch, i hvert fald med Nat og David. Og det har vi virkelig glædet os meget til, ikke Nat? Ja, hashtag reklame for os selv, det skal man sige, fordi at sådan er reglerne. Okay, men ja, tjek det ud i hvert fald. Det udkommer til midnat. Vi glæder os rigtig meget. Ja, så ja, det vil simpelthen bare sige. Jeg selv køber hele lageret. Ja, det kan du bare gøre, Nat. Så er der altså ikke nogen til andre, desværre. Nat har købt det hele. Men tjek det ud. Det launcher midnat. Og Nat, hvad er det egentlig, vi skal i dag? Har du ikke sagt det? Nej, jeg har ikke engang sagt, hvad videoen handler om. I har set det på Titel Thumbnail. Men Nat, vil du fortælle, hvad det er? Jamen, vi skal kigge på forskellige YouTubers kanalers første videoer. Ja, lige præcis. Vi skal se de allerførste videoer, der er blevet uploadet på nogle af de største kanaler i Danmark. Og så skal vi se, hvordan man starter ud som YouTuber. Altså, det bliver jo interessant at se, hvad man ligesom har gjort. Eller hvad andre har gjort. Nat, hvem er den første YouTuber? Eller de første YouTubere? Det er jo egentlig de. Ja, det er jo de. Ja, det er 2 personer. Paluk og Momme! Ja, og vi skal altså prøve at se, hvad den første video, de har uploadet, det er. Så vi trykker på videoer, og vi trykker ældst. Og vi rejser væk i 6 måneder. 4 år siden. Simpelthen. Wow, jamen, der er sket meget. Ja, der er sket virkelig meget. Skal vi lige se her? Velkommen til den her helt nye kanal. Ja, helt ny kanal. Det er lige oprettet kanalen. Og mit navn, det er Kasper også med. Altså, man kan godt se, at de er øget net. Man kan godt se. Men det er også fordi, de har lavet YouTube individuelt før, tror jeg vist nok. Og det er derfor, det er jo en fælles kanal, ikke? Så det er derfor, de er trænet i at snakke til kamera. Ja, mit navn det er så Jonas, også bedre kendt som Paluk, hvis vi ligesom skal gøre det så formelt. Men det er sjovt at tænke på, altså de er vokset meget på de 4 år der, ikke? Ja. Men humøret er højt, det er det stadig. Men de sidder simpelthen bare og snakker og fortæller om, at de skal rejse i 6 måneder, Nat. Det er jo der, hvor det hele det startede. Det er jo vildt at tænke på. Det er jo helt vildt. Kan vi ramme 4.000 subs? Okay, sygt nok. Det vil være for sindssygt. Ej, det er sjovt at tænke på. Det er sjovt at tænke på. Forberedelse til turen. Så kan man kan se her, hvor der er flest, der har kigget med. Så der sker noget spændende her måske. Så jeg behøver ikke rigtig at spare op. Jeg tager bare lidt af børneopsparing. Det er fint nok. Men altså, vi har i hvert fald sparet. Lidt af børneopsparing, simpelthen, Nat. Det er smart og alt muligt. Men de sidder bare og snakker om, at de skal rejse, ikke? Men det er jo så en helt anden sag. Men i hvert fald efter Hongkong, så rejser vi altså til Vietnam. Aha, lidt om deres rejse, lidt om, hvor de skal hen. Det er jo dyrt. Ja, men det bliver virkelig... Det bliver dyrt. Hvad siger folk her? En forsmag på dem her. En lille forsmag? Ej, det var første gang, de var ude at rejse. Ej, det er meget hyggeligt. Det er vildt. Men altså, du ved, samme sang, ikke? Og det hele, der bliver brugt, det er sjovt at tænke på. Men Nat, det var altså Paluk og Mommes første video. Vi skal videre til den næste YouTuber. Og vil du sige, hvem det er? Alexander. Ja, det er Alex. Så lad os prøve at tage et kig på... Nej, du skal ikke... Ja, okay, man kan se dem heroppe i toppen. Jo, men jeg kan godt lige gætte, men jeg skal lige lidt tættere på, så... Ja, men man kan faktisk allerede nu, så kan I se, hvem der er af YouTuber heroppe i toppen. Og vi skal nok se deres første videoer. Men vi har Alex, og jeg kan faktisk ikke huske... Altså, jeg har jo boet sammen med Alex, så jeg burde jo vide det, men jeg ved faktisk ikke, hvad det er for en. Hate på Haters. Var det synes hans første video? Var det Hate på Haters, han startede ud? Damn! Jeg tror faktisk... han må da næsten have slettet noget, må han ikke det? Han startede ud med gaming og sådan noget, synes jeg. Nej, jeg tror, hans første video var et eller andet, eller det der. Ja, det kan godt være. Jeg synes bare... Nej, der kommer også gaming her. Ja, så kommer alt gaming bagefter. Sygt nok, at Hate på Haters, det var det allerførste, han lavede. Men Mikkel BB Haters, 117.000 visninger. Lad os prøve at se. Ja. Den gode gamle sang. Man kan godt huske det. Ja. Ja, altså den kan man godt huske. Det er jo Hate på Haters. Men hold da op, der er sket meget med Alex. Han er virkelig blevet ældre jo. Det giver god mening. Hvad er det? 11 år siden? Ej, det er sjovt at tænke på. Det er... Ja. Ej, det er sjovt at tænke på. Hvorfor reagerer du på trolls? Du ender med at blokere alle dine fans.
Hvis man ikke må spørge. Det er seriøst. Hvad sker der her? Er det små børn? Hvem er det? Skal vi lige tage den? Er det små børn? Forfyldt deres... Okay, jeg ved ikke lige, hvem det var. Men altså, ja, der var bare flere afspilninger der. Ja. Men det er jo bare helt sjovt at tænke på. Altså, og sorry til Alexander, hvis han ser med, fordi jeg ved, hvor cringe det er at se sin egen video, når det er så mange år siden. Sådan tror jeg også, jeg vil have det med mine videoer. Men det er sjovt at tænke på. Vidste du, at det her var den første nat? Nej, for jeg må indrømme, jeg har faktisk ikke rigtig sådan set YouTube for 11 år siden, tror jeg. Nå, okay. Ej, jeg fulgte meget med den her gang. Det var sådan... Altså, det var lige inden jeg startede. Ja, det er sjovt at tænke på. Ja. Det er sådan, det hele startede. Det er crazy at tænke på, ikke? Og nu er han en af de største i hele Danmark. Det er vanvittigt. Rejsen starter simpelthen forskelligt for alle, ikke? Men vi har den næste YouTuber, og Nat, det er Lakserytteren. Og der vil jeg faktisk indrømme, at jeg ikke har set så mange af Lakses videoer, da han sådan startede ud. Jeg har måske, set lidt, eller faldet lidt sent ind på Lakserytterens kanal og lært ham at kende. Ja, her 7 år siden. Altså, der anede jeg ikke, han eksisterede. Det er sådan først for måske 5 år siden. Det er faktisk rigtigt, for jeg har aldrig nogensinde set de der... Nej, jeg har heller aldrig set det her. Men allerede her, altså 7 år siden, det ser jo professionelt ud. Men det er jo det. Altså, jeg tror, jeg skal noget længere ned for at prøve at scrolle en lille smule ned. Længere ned her? Ja. Jeg tror, jeg begyndte at se ham, da han tegnede. Ja. Ja, dernede. Og hernede, hvor han tegnede? Ja, det var nok også her, hvor jeg begyndte at vide, at han eksisterede. Men jeg havde ingen idé om det sådan den her gang. Så nu skal vi se den første video. Bike helmet trickshots. Okay. Men prøv at se, det er jo professionelt. Altså, content. Hvordan kan man lave sådan her for 7 år siden? Men det er engelsk. Men hvad? How not to die on a bike? Er det her? Lavede han engelsk content? Hello, Rasmus. Oh my god. Okay, så ved jeg godt, hvem det er. Jeg kan godt huske Hello, Rasmus. Nej, hvorfor? Det? Oh my, eller jeg har hørt navnet før. Det var alt det der. Det var i Splay-tiderne og sådan noget. Okay, hvorfor vidste jeg ikke det? At det var den samme person. Oh my god. Internet, it's your best friend Rasmus and welcome to Ej, Nat, han lavede jo engelsk. Engelsk content. Oh my god. Ej, okay, det vidste jeg seriøst ikke. Men det er jo måske også derfor, at man ikke har set det. Ja. Dengang. Ej, hvor sjovt. Do you know the feeling when you're biking? Ja. Altså, det er jo godt produceret. Ej. Huh? Der er no way, man kunne lave det her for 7 år siden. Altså, som YouTuber. Ej, Nat. Jeg er sådan helt i chok. Det er sådan en helt åbenbaring, at jeg ikke har vidst, det var den samme person. Jeg har hørt Hello Rasmus navnet før, men jeg vidste ikke, det var Lakserytteren. Nej. What? Så det er, okay, det er noget sketch i hvert fald. Men, what? Ja, han er fra Danmark. Jeg elsker at tegne, rejse og lave videoer og fortælle dårlige jokes. Ej, hvor grineren. Nej, lad være. Hvad? Er Olaf med? Ja, nu er han med. Nej, han var. Eller det. Nej, lad være. Ej, okay, jeg er sådan helt i chok over det der. Nå, men altså, vi har mange YouTubere, vi skal igennem Nat, så vi hopper videre til det næste. Og det er, kender du det? Ved du, hvad deres første video er? Jeg må indrømme, at jeg ikke ved det. Nej, jeg ved det nemlig heller ikke lige. Jeg har ingen idé. En dag i Randers? Okay, det havde jeg overhovedet ikke forventet. Jo, men det havde jeg faktisk forventet, fordi de lavede jo Facebook-sketches først. Så det her er jo bare deres første video på YouTube. Og det er jo nok bare en Facebook-sketch, som de har uploadet på YouTube. Lad os lige prøve at se den. Der er noget med nogle nyheder. Alright. Ja, jeg kender godt den her video. Gik den ikke fuldstændig amok på Facebook? Det mener jeg. Det er en eller anden, de har fanget en eller anden, som der har stjålet en cykel eller sådan noget. Skal lidt ud i gaderne og se på. Ja, i Randers, så er der en, der har stjålet en cykel. Nå, det er borgerne, Nat. Det er borgerne i Randers, og så er der selvfølgelig en, der har stjålet en cykel. Det er klart, jo. Der kommer en her. Ja. Den ene dag, der har man en cykel, den anden dag har man ikke en cykel, altså. Ja, og de står simpelthen bare og snakker der. Hvad sker der her? Hold op! Vent. Okay, så han... Nå, så er der en, der kommer og henter den der. Løber efter. Okay, der er flest genafspillinger her. Så... Oh my god. Ja. Alright. Altså, det er simpelthen en form for sketch også. Hvor at... de simpelthen interviewer en i Randers, som der er stjålet en cykel. Det er deres første video på YouTube, Nat. Hvad har jeg at sige til det? Det tror jeg er meget sjovt.
Ja, altså det er sjovt. Det var, og det er jo, altså det tapper lige ind i Facebook-humoren, der var det engang for 9 år siden, så det er jo perfekt. Det er en god første video, det er det. Altså de havde sådan en hel ting der med Facebook dengang. Så det, den er også klaret så godt på YouTube. 60.000 for 9 år siden. Det er ret godt på en nyopstartet kanal, ikke? For første video. Den næste YouTuber-nat, det er Mr. Spyplant. Det er gaming. Simpelthen. Ja, og altså, kigger Olaf med, eller hvad? Nej, du ved ikke så meget om det her. Er det Olaf, der kigger med? Hvad mener du? Altså, kigger han med? Jeg synes, jeg kan høre, han er der. Ja, han sidder oven på computeren. Okay, oven på computeren. Jamen, det er jo super. Altså, det tapper jo perfekt ind i, at Olaf er med på merchandise. Reklame. Jeg tror faktisk også, der står inde på produkterne, at Olaf altid er glad for at være med i vores Nat og David videoer. Og det passer. Det gør det virkelig. Så han er med igen. Det er han. Han er glad for merchandise, som altså først kommer ud i aften. Ja, men der er link i beskrivelsen alligevel, så hop ind og kig med derinde, når det launcher. I hvert fald, Nat, vi skal altså se Spies første video. Er vi klar? Det er Spyplant Single LP. Det har du været i gang med. Hvad? Ja. Vent, hvorfor har jeg set den? What? Okay, det er altså ikke for nylig, jeg har set den, vil jeg bare lige sige. Jeg har også set den her. Der er no way, jeg har set hans første... What? Okay, jeg aner ikke, hvad det er. Som I kan høre. Det har jeg altså ikke set, det her. Det er godt nok mange år siden. Og velkommen til Spyplant, Hvad sagde han først? Hallo alle sammen, og velkommen til. Hallo alle sammen. Hallo alle sammen. Velkommen til Spyplant, der sidder og spiller på sin singleplayer-verden. Ej, hvor er det sjovt. På hans singleplayer-verden, eller hvad? Ja, men han havde jo ikke sit skin eller noget som helst dengang. Nej. Og det lyder slet ikke som ham. Jeg hedder som sagt Spyplant, og Han hedder Spyplant. det her det er en ny channel, og jeg vil meget gerne Aha. spille noget Minecraft for jer. Ja. Jeg er dansker, som I kan høre. Han er dansker. Og, Yep. Jeg er en dansker. Men sygt. Ja. Det er en god måde at starte sin kanal op ved at sige. Det er en rigtig god måde. Jeg er dansker. Ja, det er det virkelig. Men videoen er 3 minutter og 50 sekunder. Det er noget af et første afsnit af en single LP. Men han løber bare rundt og miner lidt og bygger et hus ind i en væg. Det var faktisk ikke så meget. Det var det. Det var simpelthen det. Alright. Det var det. Det var hans første video, og så startede det hele, ikke? Og jeg tror faktisk, hvis jeg skal være ærlig, at min kanal startede meget nogenlunde på samme måde. Ja, det kræver ikke sådan super meget at starte ud. Så det var ikke på den kanal, du lavede det der med Trude? Jo, det var det, men det var ikke min første video. Det var min første sådan facecam video på Tydelig's kanal. Det er gaming video, det der ikke i dag på det plante. Nej, det var da heller ikke den første. Det var først med facecam på en gaming video. Var det ikke den første? Nej. Den første gaming video, jeg lavede, det var faktisk også en single. Facecam. Okay, men det var altså også sjovt. Ja, det er rigtigt nok, det var den. Men min første, altså video, det var en single LP, ligesom Spyplant. Og den har jeg så slettet nu, og det fortryder jeg faktisk lidt. Jeg har kun det første afsnit tilbage. Jeg nåede at lave 100 afsnit. Jeg fik ingen visninger. Men vi skal videre til den næste. Det er altså Shadys. Og vi bliver lige i gaming, men ja, nu kender vi dem jo så godt. Lad os prøve at se hans første video. Det er 6 år siden. Texture Pack Tutorial. Okay. Hallo alle sammen. I dag der skal vi begynde på en texture pack. Det er Shadys, det her! Ej! Vi starter med at hoppe ind på en YouTube-side her. Og så søger vi på... Det kan jeg slet ikke lige sådan... Ej. All sorts. Okay, så det er simpelthen en texture pack, han laver til festdagen her. Så trykker vi bare ned tilbage. Og det er simpelthen det. Det er simpelthen hans første video. Ej, hvor sjovt. Hvor gammel er han her? Alder 12! Nej, 12 år. 12 år, og så kan han finde ud af det. Det er faktisk sygt at kunne det i en alder af 12 år. Ja. At lave en texture pack. Det er crazy. Men alligevel sjovt, at i 18 han var 12, så føler jeg mig altså lige pludselig ret gammel. Ja, det er sjovt at tænke på. Men det er altså hans første video. Det er en texture pack tutorial. Vi hopper videre til den næste YouTuber-nat, og hvem er det? Det er Morten. Det er Morten! Ja, og der ved vi godt, hvad det er for en, ikke? Nej, men det ved vi faktisk ikke. Jeg ved, hvad den mest populære er. Men jeg ved det faktisk ikke. Hvad er den ældste? Okay, det var den, jeg tænkte på, faktisk. Det var den, jeg tænkte på. Det er Naja, 3 år. 2,4 millioner. Han har taget sin mor med der. Det er 12 år siden. Indtil videre, så er han den, der har uploadet Prøv lige at se, hvor meget hun ligner sig. Hun har jo ikke ja, Hanne ligner sig selv på en prik. 12 år. Ja. Men Naja fylder 3 år her. Jeg sidder og snakker lidt. Hun pakker gaver op. Ja. Ej. Prøv at se, hvor lille Naja var. Ej, hvor er det sindssygt at tænke på. Men det er også 12 år siden. Og hun har fået et legehus. Jeg tror stadig, hun har det. Det tror jeg ikke. Ærligt ikke, Nat. Det her, det er sådan også noget tøj, du kunne finde på at gå i, da du var barn. Ja. Er det ikke det? Det er det da. En lyserød jakke der. Og lyserød. Så kan du lige vise mig. Så snakker hun i telefonen.
Oh my god. Det har jeg ikke fortalt jer. Ja. Det er egentlig bare en vlog over fødselsdagen. Det er jo vildt at tænke på, den første, ikke? Tillykke, Naja, 3 år. Det er den første video. Det er den, der startede hele Mortens karriere på YouTube. Det er crazy. Men han havde jo også Facebook inden, at... Ej, prøv lige se Max. Ej, Max sidder der! Nej, han er lille. Ej, han er bitte! Okay, jeg vil faktisk sige, lige for den her vinkel, der kan man faktisk godt se, at Trucker, han er blevet ældre nu. Der ser han virkelig ung ud. Ej, det er vildt. Vildt at tænke på, at de var så små. Men det er også 12 år siden. Det er crazy. Nat, vi hopper faktisk videre til den næste, som er Naja. Som er Naja, og vi skal se, hvad hun havde af første video. Så hvis vi trykker her. Og det vidste jeg faktisk godt. Var det der med Max? Eller var det ikke der, hun sidder med Max? Jo, det herovre, det... Nej, det kan godt være, hun sidder med Max også her. Men det var jo den trend, eller ikke trend, men det var jo ligesom det, hun kørte meget på. Det der med, at hun var mega sådan, altså cool. Altså med de her briller her, og hun var sådan lidt... Hun var bare badass. Hun var bare badass. Hun var bare sådan lidt flabet over for sådan... hvad er din yndlingsfarve? Det er regnbue. Sådan, altså, hun var bare cool, ikke? Og det var sådan hele hendes ting. Og det var prøv lige at se de visninger, da hun startede sin kanal. Altså, jeg kan godt huske, Morten også boostede den og alt det der. Og den var virkelig efterspurgt. Men damn! Der var en kæmpe hypebølge her dengang. Men lad os prøve at se. Velkommen til den her. Okay, Morten er med der. Okay, fordi jeg har set den nemlig. Har du set den? Jeg så rigtig mange af dem, for jeg synes, de var så cute. Det er omkring dig, så ser en kæft. Morgen, der er helt sikkert nogen, der ser også videoer. Må jeg godt være din video? Nej, jeg skal være selv. Skal jeg bare gå, eller hvad? Må jeg være din video? Nej. Knækker den bare. Du er alt for tyk. Hvad er din yndlingsfarve? Min yndlingsfarve, det er faktisk guld og grå. Ja. Guld og grå? Yndlingsfarve, så betyder det, at hun har én farve, jo. Ej, min er... Ja, det er mig. Altså, prøv lige at... Altså, det var seriøst. Nej, der er ikke nogen, der skal bestemme, at man ikke kan have flere yndlingsfarver. Men det er sjovt at tænke på, at det var ligesom det, der startede, ikke? Det er guld og grå, hun altid har pink tøj på. Ja, det er guld og grå, men det er pink tøj, hun har på, ikke? Men der står også her regnbue med en yndlingsfarve. Men ja, det var i hvert fald hendes første video, og ja, det er jo... Hun er jo egentlig bare blevet sådan ældre. Prøv lige at overveje at starte som 3-årig, ikke? Jeg ved ikke, om hun var 3 år her. Nej, det var hun nok ikke. Nej, jeg tror, hun var 2015. Hun er nok sådan 6 år her, eller sådan noget måske. Men så har man jo ligesom bare fulgt den hele vejen, til at hun er blevet ældre. Det er sjovt at tænke på. Men Nat, den næste YouTuber er... Guldborg! Ja! Og vi skal prøve at se, hvad hans første video det er. Lad os prøve at se. Det er sang i virkeligheden. Okay, der skal vi faktisk lige... Så er det lang tid før jeg så ham, fordi jeg tror, at det første, jeg så med ham, det var noget med noget SodaStream. Nej, ja, det kommer hernede. Der går ikke lang tid før SodaStream kommer, tror jeg. Ja, kan det SodaStreames her? Ja. Den kom lige efter lidt tid. Altså, men jeg kan godt huske de her sange i virkeligheden. Det var ligesom han, der... Jeg ved ikke, altså der var faktisk nogle stykker, der startede den trend. Der var også Benjamin Jønsson og alt sådan noget. Jeg ved ikke, hvem der var først, I don't know. Men der var nogle stykker, der lavede den. Og sang i virkeligheden, det er bare genialt. Og der var næsten lige lavet en ny, hvis nok, for et år siden måske. Nå, men vi skal i hvert fald bare lige høre lidt af den, fordi der er masser af sange, som har copyright på. Hvad synes du om min nye stil? Du er fandme pæn, du er. Ja, altså, det er i hvert fald hele den trend, det der med, at man ligesom synger nogle scenarier og sådan noget, ikke? Og altså, man kan jo sige... Altså, ja, han er blevet ældre, Guldborg, men han har præcis samme humor, føler jeg. Og det er sådan, det er bare Guldborg. Altså, det er Guldborg-humoren, der bare er holdt ved i de her 9 år, ikke? Det er sjovt at tænke på. Men ja, det var simpelthen sang i virkeligheden. Vi kan selvfølgelig ikke se videoerne helt til ende, men det var det, der startede det. Det var simpelthen det, der startede det. Og der har vi alle sangene her. Sindssygt. Men Nat, vi skal videre, fordi vi er ikke engang halvvejs med den her liste. Og det næste, det er Max. Max Mønster. Vi bliver i Mønsterfamilien, så har vi haft alle 3 mønstre her. Men lad os prøve at se. Jeg er Max Mønster, 8 år siden. Damn. Prøv at se, der var jo også... Wow. Ja, det hårdt, det er rigtigt. Men der var også en kæmpe hype om, at han startede sin egen kanal. Det er sjovt at tænke på. Hej alle sammen. Velkommen til min kanal. Undskyld, hvis det larmer lidt dernede. Det er mine forældre, som er nogle kunst, så... Alright. Og jeg kan godt huske den intro. De der 2 navne, der bliver klasket på. Det kan jeg godt huske. Oh my god. Ja, men han sidder simpelthen bare og snakker og siger, at jeg er Max Mønster. 10 facts om ham. Ny YouTube-kanal. Du gider ikke at være med i. Og hun har så også startet samtidig, eller hvad? Laver du en ny YouTube-kanal? Nå. Med Y. Ja, det er simpelthen bare, hvor han sidder og snakker. Og ligesom ønsker velkommen. Men prøv lige at overveje, hvad der er sket, ikke?
på de år, Nat? Det er jo vildt. Altså, hvordan han har forandret sig. Ja. Altså, han er blevet mega buff og begyndt at træne, og han har ikke blondt hår mere, og det er vildt at tænke på, ikke? Han er altså også bare vokset med årene. Ja. Det må man nok sige. Både ja, altså med at blive ældre, men også altså 200.000 subs. Altså, det er altså alle de der mønstre der, de er bare råd til tops. Det er crazy. Det er da også fortjent, synes jeg. Det er det virkelig. Altså, Så synes jeg virkelig, at familie fortjener. Jamen også bare fordi, du ved, det er ikke sådan fordi, at lad os sige, at Morten, altså det er ikke bare fordi Morten, han er sådan den eneste, der lægger tid og energi i sine videoer, og så de andre, de bare sådan bliver trukket lidt med. Altså det er jo sådan 3 individuelle universer, hvor de alle 3 lægger ekstremt meget, eller faktisk også, altså det er jo også forældrene nu, ikke? Så der er jo 4, ikke? Jeg ved faktisk ikke, hvorfor vi ikke har dem med, men jeg føler bare, at det er dem, der ligesom har startet senest. Men ja, altså, ja, kæmpe skuden til dem alle. Næste vi har, det er Rasmus Brohave. Så, og der var han jo også en af de allerførste i Danmark. Ja. Så der må jo, 11 år siden. Damn, var det, okay, det var hans første video, den her. Det er uendelig hej. 53.000 visninger. Det er faktisk ikke, altså forstå mig ret, det er meget. Men igen, det er Rasmus Brohave og hans første video. Jeg troede faktisk, den ville have mere. Jeg troede i hvert fald over 100.000. Men jeg har den ikke. Lad os prøve at se. Det er uendelig hej. Advarsel, denne video er meget random. Denne video er meget random. Hamlej, vi er ikke om sådan en video. Han ser ung ud, men han ligner sig selv. Ja, det er rigtigt. Giver det mening? Kan man sige sådan? Ja, jeg ved ikke, hvordan man kan sige det. Fordi det er ikke negativt ment. Men han har det der, altså, og det har han også nu, det der, altså... Ej, hvordan kan man sige det? Det er sådan, altså, det er pæne videoer. Det er sådan, det er godt belyst i baggrunden. Det er ikke fordi, det er en helt gul væg, eller et kedelig væg. Altså, jo, den er kedelig, men det er sådan, du ved, der er gjort noget ud af det. Man har tænkt over, at baggrunden, den skal være simpel. Og sådan, det er lidt den der iPhone-stil. Altså, det er meget aesthetic, hvad man kan sige. Okay, nu rambler jeg også bare, whatever. Lad os prøve at høre. Du jabber. Ja, jabber. Og han tager nogle introer om. Okay, den helt klassiske. Hej med dig. Ej, du var fisk. Goddag og velkommen til den her video. Hej. Goddag. Ej. Ja, goddag. Mit navn, det er... Nå, det er uendelig hej. Hej med Fej. Hej med Fej. Hej med Fej. Ja. Det er simpelthen bare et hej, der bliver ved. Og kommer den til sidst. Han giver simpelthen bare op. Det er et hej, der bliver ved i 1 minut. Og det er Rasmus' første video. Og efter det, så har han jo bare lavet en masse forskellige ting. Der kom jo Ask Me, så det var jo hele... Alt det, som der ligesom var YouTube trends dengang. Det lavede Rasmus jo også. Sikkert også first mover på de fleste af dem. Men det er Rasmus Brohave. Vi ved jo godt, hvad for nogle videoer han altid har lavet. Men den første video, det var det uendelige hej. Nat, den næste, det er endnu en gamer. Og det er Komkeen. Det er Komkeen, simpelthen. Så lad os prøve at se. Okay, tror du, den her den kommer bag på os? Det tror jeg faktisk lidt. Nej, det er hans nyeste jo. Roblox. Og det er Roblox. Jeg tror faktisk ikke, det er Roblox. Jeg tror det er... jeg ved det ikke. Minecraft? Nej. Hvad er det for et spil? Arma 2. Okay, jeg har hørt om Arma 3, men en 30 minutters Arma 2 video for 11 år siden. Damn! Vi er bandits, vi spiller for PvP. Okay, det her, det aner jeg simpelthen ikke, hvad jeg har aldrig nogensinde set det her. Jeg aner ikke, hvem Komkeen var den her gang. Snakker han i videoen? Spiller han bare? Ingen dobbeltspil, nej. Okay, han snakker. What? Okay, det er et krigsspil, han bare spiller i en halv time. Det er vildt at tænke på, at det er den første nat. Ja. Damn. Det er rigtig vildt. Det er den første video, det er den, der startede det hele, og jeg ved ikke helt, fordi hvor længe lavede han sådan noget der gameplay, før han viste sit ansigt og sådan noget. Der gik nok rigtig lang tid. Ja, det gjorde det. Det var simpelthen bare sådan noget content engang. Der står han! Svar på jeres spørgsmål. 10 år siden. Men jeg skal gøre mit bedste. Så hvis du har stillet et spørgsmål... Ja, jeg kan godt huske det her profilbillede, dog. Ja, det er rigtigt. Men sygt nok. Meget længe. Ja. Det er sygt nok at tænke på, at han startede med Arma. Men det vidste jeg faktisk ikke engang. Det var en ny ting, jeg lige lærte. Nat, den næste YouTuber, det er Prodigy. Og de har jo ikke været i gang, du ved, sådan mange år. Men skal vi prøve at se den ældste video for at se... Og det, okay, 4 år siden alligevel. Men bare lige for, du ved, sådan at se, hvor meget de har ændret deres content. Lad os prøve at se. Vil du købe denne for 1 til... Hvad? Du skal like og subscribe. Okay. Må jeg lige stoppe? Der er sket meget, Net. Der er sket rigtig meget.
med deres kvalitet, ikke? Bare roligt, det er ikke... jeg tror, jeg vil elske det her. Hvad er det så? Hvem er det? Vi er simpelthen i gang med noget. Den her lille æske her, den koster sølle 10 kroner. Kun 10 kroner. Det er virkelig godt. Okay, så det er noget, hvor de går rundt på strøget, laver nogle challenges og sådan lidt med de her bokse, om de vil købe dem. Okay. Hvad sker der her? Ja. Der er nogle genafspilninger her. Det er din. Det er din. Okay, så de havde nogle andre værter. Var det 500 kroner, hun vandt der? Tak. Jeg vil spørge om noget. Der har vi lumen. Nej, du får sådan noget. Okay. Sammen. Køb et eller andet. Så død og drik. Ja, okay. Det var den første video. Det var før, at... altså, selvfølgelig ligger der tid i det. Men det, er jo det kan jo slet ikke måle sig med det nye content, de laver. Så, men 4 år siden, det er alligevel ikke sådan mange år siden. Men de lavede content, også før Alexander kom ind i det, og før at de virkelig... Jo, selvfølgelig, det er en dyr video. Men det er jo noget helt andet nu. Det er lidt vildt at tænke på, at der er sket så meget. Det næste, vi har, det er Jeppe Ølgaard. Jeppe Ølgaard! Ja, hvad tror du, den ældste er? Jeg tror, det må næsten være noget gutterne content, tror du ikke? Ja, jo. Du prøver at se, om det er det. Eller... Nå, ja, han var tryllekunstner. Eller det er han stadig, men... Eller, altså, han kan trylle, men sådan... Han lavede tryllevideoer, det er rigtigt. Det har jeg også lige glemt. Og det er på engelsk og alt muligt. Ja. Det er surfløgn. Jeg snakker engelsk. Ja. Okay. 39 sekunder lang. Det er vildt at tænke på. Det er det, der startede det hele. Han tryllede simpelthen bare. Ikke det store. 30.000 visninger. Skriv lidt om sit kamera. Subscribe to me if you want more street magic. Ja, tak. Ja. Men han lavede også engelsk. Lå du mærke til det? Han snakkede engelsk. Ja. Sygt nok. Nå, Nat, det næste vi har, det er Stupid Ågaards. A.k.a. Christian Kulkenbak. Så lad os prøve at se, hvad den første video. Jeg kan huske, jeg elskede, da han skulle sidde og smage på frugt. Ja. Men der gik mange år inden det kom. Gjorde der ikke? Ja, det er rigtigt, jo. Ja, men han var jo sådan, du ved, med helt fra start også med Rasmus Brohave og det slæng der, ikke? Shirt change. 8 sekunders video. Ej. Hvad? Det var det. Det var Stupid Ågaards første video, Nat. Fedt. Altså, man kan starte med lige hvad man vil. Det kan man vel lidt få ud der. Men igen, 14 år siden, han er den første til at uploade jo. Hvornår kom 2010? Hvornår blev YouTube opfundet? Det er 2005. Okay, never mind. Jamen det var shirt change, og ja, det var en meget hurtig video, kan man sige. Så vi skal videre, Nat. Nicky Topgaard. Hvad tror du er hans første video? Jamen det var nok det der, hvor han lavede det sammen med Ronny eller sådan noget. Ja, Ronny Comedy, men var det ikke en kanal for sig selv? Eller var det på Nicky Topgaard-kanalen? Men jeg kan ikke huske, om det er her på. Det kan også være, at det var Ultimative Roommate Prank War. Fordi jeg kan ikke huske, om han først startede kanal. Det står der her, hvornår han startede den. Ja, prøv at se, tilmeldt 2018. Så det var da han lavede de der serier med Alexander, at han startede sin egen kanal. Han havde jo Ronny Comedy før. Så, men lad os prøve at se Nicky Topgaards første video. Det var ny kanal. Og sådan en samtale, jeg aldrig har haft. Og hvornår kom Ultimative? Den der kan jeg huske. Samtaler. Ja, Roommate Prank War kom hernede. Men ja, det var sjove videoer, 100%. Men har du set han... Altså den har jeg ikke set. Hans første video her. Nicky her. Ja, så skete det sgu. Jeg begynder at lave danske videoer igen. Det er så sjovt, at han er præcis som han var dengang. Altså, og det er han stadigvæk nu. Ja. Han ser ud, som han plejede. Han snakker, som han plejede. Men igen, han er jo også... nu vil jeg ikke sige op i alderen, det er han jo ikke. Han er ikke gammel, men han er ældre. Han er, altså, voksen, ikke? Ej, ikke ældre, altså ikke sådan, du ved... Men bare sådan, han er ikke 20 år gammel. Han er ikke 25. Det er sådan, han er jo... Altså... Ikke? Han er voksen. Det er det, jeg mener. Så det er sådan, når man er voksen... Jeg ved ikke, hvor gammel han er her. Måske 30-35, tror jeg. Jeg ved faktisk ikke, hvor gammel... Måske 30-35. 30 måske. Det kan også være, han er yngre eller ældre. Men sådan, fra 30 til 36, bare for at give et eksempel. Der sker jo ikke meget med en person. Medmindre man selv gør noget aktivt for det, ikke? Whatever. Det er hans første video, den her. Han byder velkommen. De 2 år har jeg kun haft fokus på min YouTube-kanal, hvor jeg laver engelske videoer om filmrelaterede ting. Og i sommer, der lavede jeg... Sander spurgte mig også, om vi skulle lægge nogle videoer op på min kanal. Men det passer jo bare ikke rigtigt til min filmkanal. Fordi for det første er den på engelsk, og for det så han har lavet... og hvem har vi med her? Hvor mange Twinkie Man. Du har? Jamen, det er jo lidt over 1.100.000 omkring, så... Og ikke mange, men... Nå, det er fordi, det er engelsk. Jeg kender godt... jeg tror godt, jeg kan huske, hvad han lavede.
Men det var hans første video. Han byder velkommen. Det er 6 år siden, og nu er han den største YouTuber i Danmark. Men Nat, den næste, vi er snart i mål. Den næste, det er Jax. Og vi skal simpelthen prøve at se, hvad der er den ældste video. Det er kanaltrailer. Vent lidt, hvad? Okay, den helt gode gamle no copyright. Den her kanal, den hedder Jax Style Productions, og Jax Style? Han siger Jax Style Productions. Den her kanal, den hedder Jax Style Productions. Jax Style Productions, simpelthen. Jamen, det kunne være, man skulle til at kalde Jax for Jax fremover, fordi det var i hvert fald det grundlag, han startede kanalen på, at det skulle hedde det. Det hedder Jaxboy 100 eller en grund, så jeg tog det hans navn, Jax Style Productions. Den her video så ind i dag. Jeg vil komme til. Ja, det jeg sidder bare og spiller... er det ikke Call of Duty? Det må det være. Eller hvad? Jeg ved ikke, hvad det er. Det ligner det, men alligevel ikke. Han er 13 år gammel, og han uploadede i 2014. Det er hans første video. Han byder velkommen. Crazy. Så har vi Shaz og Mika. Og de er jo også nogle af de største i Danmark nu. Så nu skal vi prøve at se, hvad deres ældste video er. Okay. Ja, det giver jo mening. Det er jo det deres bryllup. Simpelthen. Og... det er jo fordi, de har begge to haft kanaler og lavet YouTube før og så videre, så har de lavet en fælles kanal, ikke? Og deres første video, det er deres bryllup. Ja. Og nu skal vi jo ikke til at se den hele. Jeg kan også se, altså, den er jo fuldstændig vanvittigt produceret. Ja. Forestil sig. Altså, jeg tror lidt, at det er en eller anden videograf, der har været inde over. Men det er også meget normalt at hyre sådan nogen til et bryllup, ikke? Men det er simpelthen deres bryllupsvideo, hvor man ligesom kan følge hele brylluppet. Og så videre og se forberedelsen og sådan noget. Crazy nok at tænke på. Og nu er de nogle af de største. Det er vildt. Den næste vi har, eller den anden sidste faktisk, det er Johnny. Det er simpelthen blevet tid til at se Johnnys første video. Hvad tror du det er? Det er overhovedet ikke et eller andet mærkeligt med skateboard. Jeg ved det ikke. Ja, altså det kunne godt være det, eller så kunne det være noget... Ej, jeg tror faktisk det er noget rap. Battle rap. Nå, det var ikke noget vi havde regnet med. Det er noget gaming. Ej, vent, det vidste jeg jo egentlig godt. Jeg vidste godt, han lavede gaming inden på den her kanal. Det vidste jeg jo så ikke. Nå, men han spiller League of Legends i 1,5 minut. At lol, den er fucking lort. Okay, lad os så se. Så står der en eller anden mand med en flammedildo og en støvsuger. Hvad fuck sker der? Altså, nej, jeg tror faktisk ikke, det er en gaming-video, det her. Jeg tror bare, det er, hvor han altså sviner lol til. Jeg søver helt fucked up. Et eller andet, du er pisse. Ja, han siger også lol ikke. Har du lyst til at løbe ind? Hvad? Han eller siger. Han skriver jo også i det der. Ja, lol er ikke noget for mig. Ja, titlen. Ja. Men altså, det var jo bare... Ja, A Legend Was Born. Altså, det er jo bare hans humor, der bare har shined igennem, ikke? Og der var han meget sådan ekstrem i at bare... altså, nærmest bare svine ting til. Ja. Og det var jo det, der var sjovt dengang. Så, men her der svinede han simpelthen lol til, og det er 9 år siden. Crazy at tænke på. Den sidste YouTuber, vi har, det er Tobias Møller. Og grunden til, det ikke er Tobi og Camilla, som jeg har taget med, fordi det er jo den, de er aktive på, det er fordi, at de jo startede for nylig. Så det er jo lidt sjovere at se, hvad Tobias' første video, det var. Fordi det er nok lidt flere år siden. Så lad os tage et kig. Det er 8 år siden. 10 facts har jeg en tattoo. Jamen, okay, jeg tænker simpelthen... Han ligner faktisk sig selv ud over med håret. Det er faktisk sjovt at tænke på. Damn. What? At det bliver tid til, at I skal lære lidt om, hvem jeg egentlig er. Ja, er det ikke det? Kom med det. Det synes jeg. Nu kommer der i hvert fald... Yes. Og han skifter vinkler her. Alright. Hvad skal de... Og han spiller fodbold. Ja, super. Det er Tobias' første video. Det er nogle facts om ham, og... Altså, den er jo fint nok produceret og sådan noget. Den skifter vinkler og alt muligt. Sygt nok at kunne lave det for 8 år siden. Men han viser en tatovering frem og alt sådan noget. Sygt nok. Men Nat, det var altså de forskellige YouTubers første videoer, og vi har selvfølgelig ikke haft alle YouTubere i Danmark med på den her liste, men skal vi lave en part 2, så må I gerne smide et kæmpe stort fedt like på den her video, ikke Nat? Like. Ja, smid et kæmpe like, og hvis I er nye, så skynd jer ned og subscribe, og husk nu for guds skyld, at vores helt nye merch, reklame, det launcher altså i aften kl. 00. Så sid klar, det launcher Black Friday, og ja, vi håber i hvert fald, at I tager godt imod det. Det bliver mega fedt. Vi glæder os, ikke Nat? Ja. Ja, det gør vi virkelig, men tak fordi I så med, og vi ses i næste video. Hej!